Fuck, det var jeg har aldrig... Hallo jungler! Hallo? Jeg har aldrig set et bedre play. Hvorfor er du død så meget, Jonas? Ja, fordi at du ikke har været der. De er 2, Jonas. Du er 1, og hvordan fuck kan de være højere level end dig? Hvordan tror du? Ej, døde jeg? Ja, Ej, du stod. Hvorfor beskyttede du mig aldrig? Se der! Okay. Jonas, beskyt mig nu. Jonas, tank nu! Ej. Så lort du er, Jonas. Fuck. Hvor er de Det kunne være, hvis du ikke havde været AFK, så kunne det være, at vi måske kunne have gjort et eller andet. Nej, fordi du døde 2 gange. Holy shit. Ja, fordi at du er AFK. Jonas. Farm nu! Hvad fanden? Nej. Ej, virkelig. Really, nigga. Det er også svært, når du gør det der, ikke, Luke? Farm nu. Ej, Jonas, det er faktisk ikke sjovt, Jonas. Jeg mener det faktisk. Nej, jeg synes heller ikke, det er sjovt. Ej. Fuck, jeg er skæv. Kan du så ikke lade være med det der? Hvad for noget? Kom så, jump mig. Jonas, beskyt mig. Jump mig. Nej. Fuck, Jonas! Nej. Er du? Ja, det gør du faktisk. Nej, jeg gør ikke, Jonas. Fuck the noob, man. Er du klar? Er du klar til sammen? Ja, nu... Nej. Ja, Jonas! Fuck, du er lort, Jonas! Jeg kom til at sige det der. Jonas, bare poke dem, så kommer der noget. Poke dem, Jonas. Poke dem. Prik til dem. Ja. Det kan jeg jo ikke Nå, gøre. jeg kommer ned nu. Jeg har da set noget værre, virkelig. Oh, You suck! Kom så her. Kom her. Det her. Ja. Okay. Så får vi hende ikke engang. Fuck det shit. Jeg er klar på, at vi tager dem. Dig og mig, eller hvad? Dig og mig, ikke Jonas. Jeg skal bare komme i range som en ku. Farm nu! Tak. Nej. Fuck, I bliver owned for hårdt. 0-3-0-3. Det var Jonas. Ja, fordi Lukas han var AFK. Jeg var ikke FK, jeg var bare FK. Hvordan kan han spille Annie support? Det er sådan noget, Lukas Jeg han spiller Momo midt, bro. kom lige bagfra. Det der. Oj! Skal have mit ulti for at kunne burste. Jonas, fuck dig, mand. Ja, Jonas, GG. Dammit! Jeg synes, jeg på lige. Jonas, hjælp! Ja, tak. Fuck, I er gode. Nej, Nej, Jeg gider ikke spille med Lukas mere. Tal. I like Jonas, jeg mener, hvis vi tager det her. Ej. Så løber du lige ind i hende. You suck. You suck. Ej, Jonas, jeg har faktisk aldrig set noget værre. Jeg tror heller aldrig, jeg har set nogen værre support. Hvorfor er det egentlig, at Lukas ikke tager det seriøst? Fordi han er sygt irriterende. You suck. Hjælp! Du går ikke noget, Jonas. Hjælp mig nu hele. Fuck, du er lort. Wow, jeg kiggede ned i bot, og så kom hende der. What? Jeg har aldrig set noget. Ej, hvor er det her lort, mand. Fordi det er Hvor er det 6 og 2 kills, hvis Lukas han ikke havde taget dem. Hallo, jeg er faktisk en udskud. Det var Jonas, der var. Det har du godt nok ikke. Det var min Jonas, der prøver at tage Min Jona. Hvad er det ikke forstå? Han er så godt væk. Hvad? Hvor han? Hvad siger jeg har reddet dig, David? Ja, men lad os nu dræbe dem. Øj! Der var Kom jeg nu, lige dræb hende. Virkelig! Tjek lige bot, Helt ærligt, Lukas. please. Det var ikke engang dit kill, mand. Det var mere mit, end det var dit. Ja, ikke lige det vel. Hvorfor er det, han ikke De 3 kills, Lukas han har fået, det er nogen, hvor jeg har stået lige ved siden af, hvor det kun har været mig, Lukas.
Ja, han kan så også godt finde ud af det, hvis han gider. Jeg kunne virkelig... Nej, så lort. Skulle du være fucking helt? Hvad er klokken? Hvad er klokken? 8:30. 20:34. Kan vi ikke bare surrender, og så kan vi måske nå et game til? Jo. Ja, fordi at hvis man beder ham om det, så gider han jo ikke det. Så siger han bare, jo. Eller også så siger han, ej, jeg synes ikke, det er ikke sjovt mere, det er ikke sjovt mere. Så begynder han at KS endnu mere. Det var bare fint. Men altså, det er jo sådan en spil. Ja, det tror jeg snart. Jeg tror faktisk aldrig, jeg skal spille ADC, hvor du er support længere. Det er nok det sidste ADC-game, jeg spiller med dig. Ja, det er ikke. Vi går hjem. Jeg er da ikke. Nej, jeg troede lige, jeg ramte hende. Just der. Hvor hun dum. Ej, hvor hun dum. Ej, hvor du... Nej, det er bare sådan, shit, I'm out. Jo, prøv at se det her. Hvor er hun henne? Hvor er det, Hvor fuck er hun henne? Nå, okay. Prøv at se. Prøv at se, om jeg har slået dem. Two hours later. Simon, ej, så skal vi vente i 5 minutter. Luke, det var så meget Luke, det der. Ja, helt ærlig Luke. Jeg var godt, du prøver på Luke. Og det han med ondt. Jeg gider ikke spille det her længere. Måske skal du bare spille med Lukas, når han spiller en ordentlig support, så KS'er han nemlig ikke. En ordentlig support? Ja, han spiller Janna, eller han spiller Annie, men fucking net Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det er det sgu da ikke. Jeg prøver at KS alligevel, David. Det bliver lige meget, hvem man spiller, der skal han prøve at være irriterende. Kom så. 1v1. 1v1. Kom så. Nej, han får hjælp af Supermin. Hvad siger du, fuck du lort? Du skal ingenting. Du har nået 1 kill. Ja, hvorfor? Fuck sake, Jonah. Brug nu dine granater. Brug nu dine granater. Tak skal du have. Aldrig set noget værre. Hvem er bedst af dig og ham, hvis I tager en? Ej, vi... Kan vi ikke søge den der? Ej. Hvorfor sagde du også nej? Det gjorde jeg da ikke. Det gjorde jeg ikke. Nu skal jeg bare gå hjem. David, kan du ikke smadre ham ordentligt hårdt i morgen fra mig? Han må ikke kunne gå. Jeg kunne virkelig godt tænke mig bare at komme over hos jer, og så bare... Luke, smadre. du er den største nære. Du står rigtig og venter, sådan rigtig slæsk. Rigtig venter. Lad nu være med at sige nej. Lad nu være med at sige nej. Please. Rigtig venner, skal jeg sige ja eller nej? Ja! Gå ham. Hvis altså Mumu og Midt ville have virket, hvis jeg ikke havde sådan en lorteteam. Ja. Kan du, Lukas, du ikke godt love mig at prøve at tage det seriøst? Jeg gider ikke spille med Lukas, hvis han skal spille sådan der. Nu har du da en god video, Luke. Bullseye.